Vi hader de folk, som snakker lort i bund og grund. Vi hader de folk, som skal vinde. Vi hader de folk. Wow, Gulle, hvad der står der? Han har en god røv, når der står der. Og det er ved. Team Insane. Tilbage igen, for vi Team Insane slår de andre hjem. Det er Team Insane, der vinder mange pokaler, fordi det er dit hold, vi overhaler. Det er Team Insane, så I andre I på dybt vand. Der damer og bajer, når vi invaderer Tyskland. Overhaler med mudder i fjæset. Vi er på, han har rullet og blækset. Med Henning i front, så gør lidt plads for Henning Gibbs fuld gas. Man kan ikke sige, Henrik kører i tomgang. Med elbil kørt han halvanden omgang. Vi er det hold, der sender de andre hjem, fordi det er Team Insane. De kører døgnet rundt, de er ikke trætte, for der er god stemning med fiber i rettet. Team Insane vinder hver hit, smær de andre bag, men vinder hver dit. Team Insane, vi er tilbage igen, for vi Team Insane slår de andre hjem. Team Insane, vi er tilbage igen, for vi Team Insane slår de andre hjem. Det er Team Insane, kan I fatte jeres brain? Yeah, jo vi rydder hele lortet, vi har et hold, for hvor det kommer 7 kilo straight ud for Horsens, baby. Yep, yeah, det er Arvid, det er Fie, det er Anders, det er fucking Henning, the maestro. Helt sikkert, kan I fatte det? Yeah, yeah, Team Insane. Det er fucking team, der fører det her shit. Hvad med Bo og Kosten, hvad sker der for jer? Og så Gulle. Ja, Gulle! Så skal de bare lægge på nummer 1 og 2 i to.